Altså, vi har været kærester i sådan ret mange dage nu, ikke? Jo. Og vi har set, fundet på det sødeste, eller jeg har fundet på det sødeste. Ja, okay. Skal vi lige vise det? Ja, det kan vi gøre. Ja. Ved du hvad, jeg skal min arm her. Nej. Sådan her. Ja, sådan der. Og så skal den, nej, Alexander. Sådan der, ikke? Sådan der. Ja. Ej, det er mega sødt. Ja, det er fint, ikke? Hvordan får man det egentlig af, og sådan noget? Ja, det er faktisk sådan, jeg tror, det er en permanent tus, men det er også lige meget. Altså, vi skal gå rundt og vise det til alle. Så vi kan ikke få det af? Så skal bare sidde der hele tiden? Nej, det går jo ikke om nogle dage, måske. Okay. Ja. Ja.